We like riding, riding this mountain No, bike. I like riding this mountain bike. Du ved, når man kærer sig på en efterskole, så finder man sin mountainbike, så finder man en hovedbygning, så finder man en hel masse sten at køre på. Det er rigtig sjovt. Og en græsplæne. Det kan gå rigtigt det. Og så... det er vores sport, ikke også? Det er vores sport. Ja, 100% er det sport, desværre.